Og den vejer kat med en masse. Det gør den. På grund af, at man går hakvandet sådan helt op. Og grunden til, at den er skæv, det er, fordi man skal have fingrene op på stammen. Ja. Ja, for den skulle være fuldstændig, plan selvfølgelig. Ja. Vi skulle hakke den på fire sider. Kunne jo også have en, der var mindre, meget mindre. Ja. En almindelig øks. Den kaldte en bulløks. Nå. Men den der, det er en bredbil. Det er en bredbil. Ja. Og den har du kanthugget tømmer med i sådan en dags arbejde på 7-8 timer. Men det er klart, det kan ikke gå, det kan ikke betale sig mere. For en rundsav, den kan jeg lave på, det er en hel dag, man går og hugger. Det kan en rundsav lave på 20 minutter. Det er rigtigt. Men den der, far, du en, du købte dengang, du var i lære. Det er din, ikke også? Det er min. Ja. Så har du også dit svendebrev her, far. Nu holder jeg det op, så vi kan få det filmet. Nu holder jeg det op foran dig. Men det er så meget af det værktøj, som jeg brugte en gang. Det kan de gå ind af. Der hænger også nogle skruedrønger ind. Ja, det er de rigtig gamle også. Træ. Ja, det er rigtigt. Det er jo ingen, der har mere. Og her der står der så også, far, at du har været lærer i 4 år. Du var fra den 1. maj 1940 ved Gotthard Christensen i Vrå. Ja. Og du så blev færdig med din det? 1. maj, ja, fra 1940 til 1944. Og den 15. april, der fik du, den 15. april 1944, der fik du lavet svendeprøve. Og Handelsministeriet har så, det er en åbenbart prøve, det er en lov, som er kommet, det er vist noget sludder, det jeg siger. Nu skal der står svendeprøve inden for tømmerfaget af Handelsministeriet i medfør bestemmelse af paragraf 14, 3. stykke i lov om lærlingeforhold. Og der har du så lavet den, svendeprøve i tømmerfaget, og som du selv sagde, du lavede det bindingsværk Skillerum, og du fik en bronzemedalje. Det er der. Det er dit næringsbrev. Nu må du heller lige holde op, så far. Det kan vi også. Det kunne man ikke få, hvis man der det der. Nej. Og der står nemlig det næringsbrev. Der står så, at du er... Ja, jeg er tømmer i Sønderholm. Ja. Og jamen, det er Frejlo. Der står godt nok Sønderholm Frejlo på det. Nå. Jamen, Nibe måtte jeg røre ved. Nej, det er det, du sagde, det var. I havde jeres bestemte områder. Ja. Og Sønderholm Frejlo, og så måtte jeg tage Nørholm, fordi der var ingen. Og hvad skulle de gøre så? Nej. Der står også, at du har ret til at betegne dig som mester. Ja. Tømmermester, det er den er beskyttet, åbenbart. Det er beskyttet. Ja. Men far, du sagde før, påtegninger. Der står faktisk, du er helt ret. Der står, du tømmer i Sønderholm Frejlo Kommune, men så står der her, påtegninger. Næringen udføres Sønderholm. Ja. Og det er så fordi, der var en tømmer i Frejlo. Det der næringsprøve, det skulle politiet se efter. Ja. Og jeg havde det rum herude, vi går igen, eller gjorde dengang. Ja. Hvor jeg har søv og sko og skidt og mod. Og så på, det kom som det en mand, der skulle have en håndfuld søvn. Og for at det var så Karl, der var på værste dengang, for at han kunne finde ud af, han skulle have for de ville vel betale som de. Så skrev jeg på Bunderpark, var en helt bakkost. Ja. Så var den så, at nu de fik en tredjedel pakke af den her pakke. Ja. Og så betjenten kom, så fik han et kig på det her tal. Og så siger han, det må du ikke det der. Ja, det kunne jeg sige, hvorfor jeg det. Nej, for hvis du skrev med prisen ordentligt, så skulle du have næringsbrug som handlen med. Og det var jeg ikke klar over. Nej. Og så, men vi snakkede lidt rundt med ham. Men det var Anne Andersen. Ham kan jeg godt huske, ja. Det var sådan set fint. Jamen, den lå til prisen. Og derfor inde i mit værktøjskab, der har jeg en prisliste på træ, der hang inde i skabet. Så ikke han kunne se den, når han kom? Ja. Men Karl kunne jo op og finde ud af, hvad det kostede, for det var som det ikke kom igen. Skulle have bræt, og så kunne han sige. Men Andersen, jeg blev så enig med mig om,
Andersen sagde, jamen det kunne han så godt se, for hvis jeg skal have nærsvær som handlende, det kan du godt få, siger han så. Ja, det er Christine. Det er Ane. Nå.